Og det er jo den her, hvad skal man sige, udfordring, vi har. Og så tager du fluen, og du ved godt, du skal måske fiske en hel uge for at fange en fisk eller to. Men når du så får laksen, jamen, så går alt jo bare op i en højere enhed. Og så begynder det. Fisk. Okay, cheers. Cheers. Den husker at starte. Fucking idiot. You Sorry. Oh, thank you very much. I go to the airport like this. Du skal også køre langt efter det. Men det er en del af rejsen, og det er en del af oplevelsen. Den lange tur op igennem Norge, fra når vi kører fra færgen, at vi når nærmest kun 500 meter, så ser vi de første fjelde og de millioner af grantræer. Så er drømmen i gang, og turen er startet. Og laksens tur er også startet. Måske mødes vi, det ved man ikke. Nogle gange har man brug for, at der skal være noget action. Nogle gange har man brug for, ligesom laksen, bare at være her. Bare det at være en del af det. En del af rejsen. Det er privilegeret. Og det er Norge, når det er bedst. Alle eventyr starter med at drømme. Det er jo ofte lige meget, hvor turen den går hen. Men for mig er det de mennesker, jeg er sammen med, som går turen til en oplevelse. Ja, great day. Ja! Sådan! Ja! Vi har! Den her atlanterhavslaks, som er en skabning, vi værdsætter så højt som laksfisker. Den her fisk, den bliver født i elven, og så er den i elven nogle år, inden den stikker til havs og drøner til Grønland, Svalbard, og i øvrigt så samme sted som vores laks fra Skjern. Spiser så stor og tyk, og kommer så tilbage for at skal gyde. Og i det øjeblik, den går ind i ferskvand fra saltvandet af, så ved den godt, at den ikke skal tage føde til sig. Så derfor er det også en fisk, som man skal provokere. Det er ikke ligesom en ørred, der spiser i åen. Nej, vi skal provokere den her laks til at tage fluen eller spinderen. Og det er jo den her, hvad skal man sige, udfordring, vi har. Og så tager du fluen, og du ved godt, du skal måske fiske en hel uge for at fange en fisk eller to. Men når du så får laksen, jamen, så går alt jo bare op i en højere enhed. Og så begynder det. Fisk.
er det endelig blevet regnvejr her i Gavla. Vi har fisket et par dage på ret lav vand. Stationære fisk, der bare hopper. Der sker ikke meget. Spindfolkene, de kan sagtens. Det er perfekte forhold til dem. Men nu sker der det, at elven den stiger lidt. Eller en del. Bliver lidt mere farvet, og fisken begynder at flytte på sig. Så der kommer friske fisk op, eller i hvert fald også gamle fisk, der flytter på sig. Det giver lidt rotation, og så håber vi, at regnen ikke bliver alt for voldsom, og vi så kan lige få de sidste par dage, hvor vi kan fiske på faldende vandstand. Det vil være rigtig dejligt. Weigh the words of us. Now we ask of all that will keep this ship of ours afloat. This ship of ours afloat. And we talk and we try and we don't get a word of it all. Just us. Now I'm here, you're there in place. We're here, we're here, we're here. The shadow stone told. The shadow stone told. Og det her med at bare pille stikket ud og så tage op i den her fantastiske natur, det lader bare batterierne fuldstændig op. Og fiske i Norge og booke en tur her til efterår til næste år, det er svært. Forstået på den måde, at hvordan er vandforholdene? Gavla vi fisker i, den er ikke reguleret. Det betyder, at man kan komme op til vandforhold, der nærmest ikke er fiskbare. Især de sidste par sæsoner har sommerne været virkelig varme heroppe. Men det er måske også, eller det er mere, det her med, at vi tager en gruppe afsted. Nu sidder vi her 4 gutter i dag, og der er et par stykker på vej op til os. Vi har lige fået vores middagsmad, vi har lavet bål, og der er et par stykker ude at fisk. Hele det her med venskabet, naturen, føler man er lidt i hvad skal man sige, ude in the middle of nothing, og hvad det hedder bare at være, hygge, fisk, spise, grine, det er bare fantastisk. Altså det er noget, som er så højt på min ønskeliste hver år. Det kan bare noget andet. Og så må man bare sige, at sådan en elv som Gavla, der er så vild. Altså nu har vi prøvet her, da vi kom op, der havde vi vel 13-14 kubik. Og det falder så bare stille og roligt, og vi var nede på, jeg tror vi var nede på en 7-8 kubik. Og så kommer der bare vand. Og du kan nærmest se, vi sætter en pind i vandet, du kan nærmest se, det siger. Altså den er så vild og ureguleret og bred, og strømmen er jo noget andet end det vi har derhjemme. Vandet er klart, vi kan gå ud i vandet og lave de her lange, flotte kast, som vi egentlig går og drømmer om i klar vand. Og så ser man også heroppe, ja, man er begyndt at gøre det lidt i Skjern også faktisk, med så mange fisk vi har, men heroppe, der ser man fisk. Det kan godt være, at de er svære at få i tale, men det der med, at der står nogle fisk og slår sig om pladserne, det er ligesom om, det ligger lige under hugget, take it. Så hvis man egentlig bare kan komme ud, altså vi har haft, for eksempel her har vi haft på turen her, ikke? Vi fisker jo hver dag og i forskellige pools, ikke? Og når vi så mødes til at skal spise, jamen så er det, hvad så, har du oplevet noget? Jamen det kan være helt ned til, jeg har hørt en fisk. Der var en fisk nede i poolen. Det kan være, jeg så 2 fisk. Og det er sådan, så du 2 fisk, så tror vi på det til morgens session. Så det er noget andet. Det er ikke nemt at fange fisk. Vi har røget en del fisk op på den her tur.
Også fordi vi har Josh Fishing-gutterne med, de er vilde, og Torben. Anders. Er det ikke drømmen, det her, Søren? Er det ikke det, vi har drømt om? Jeg kan slet ikke tage det ind. Og de har et andet våben, end vi har. De har spinneren. Og der har de altså virkelig været dygtige. Og har fået, det ved jeg ikke. Jeg har ikke talt på det, 10-12 fisk. Og jeg har været med til at lande flere meters fisk for dem. Så det er jo givet den her oplevelse. Noget, hvor man siger, jeg har bare fyldt op. Nej! Men vi gør sgu det her alligevel. Så er det blevet middag klokken 12. Her er sidste fiskedag. Sidste fiskedag, ja. Ja. I går eftermiddag skulle vi lige ned og filme og lave bål hernede. Og så startede jeg lige med at fiske en hurtig runde. Og så midt på stykket, der er en laks, der tager min flue. En mindre 4-5 kilos måske, men en ret blank fisk. Den ryger af helt ind ved kanten. Men du får kaldt på os, så vi kommer ind i... Ja, I ser det jo. Og... Ser du har fisken på for at filme lidt af det også? Ja. Så den tager lige fint spring inden, og så ruder den lige lidt rundt, og så ryger den af. Ja. Sådan det. Nej! Du tog det samme stykke ned, som jeg havde fisk på der om eftermiddagen. Lige præcis. Og så lige pludselig råber du. Fisk! Ja, det må man sige. Jeg tror, de kunne høre det helt til Trondheim. Ja. Ja, det var fedt. Det var mega fedt, og det var faktisk lige herude under... Ja, vi har nogle eltråd, der går over elven. Ja. Og nogle sten, der ligger derude. Det klassiske sted herude her. Når vi endelig fanger en fisk heroppe i den her pool her, så er det som regel i det område der. Ja, tak. Nej. Nej. Ja. Det var nej. Ja, men det er ikke, jeg er svært ved at vurdere det. Det var en fin fisk. Fin fisk, ja. Hvad siger du til? Hvad skete der? Ja, Du fisker nedover lige så stille. Jeg fisker lige stille, og du gik jo foran mig. Og så herude. Ja. Vi lagt kæft over ude midt i elven. Så er der bare kontakt med samme, ikke? Ja. For helvede, venner. Højt at flyve, dybt at falde. Ja, det må man sige. Ja. Men som du sagde til mig tidligere i dag, du fik det fedeste af det. Du fik take it og lidt fight. Hvad var du på? Det var på sådan en lille sort red bot. Red bot. Ja, dobbeltkrog. Ja. Den sag var ikke godt nok. Nej, det er hvad der sker. Vend på den igen. Trænger du til at lige at dulme maven lidt? Nej, det gør jeg ikke. Jeg får lyst til, at det skal lykkes igen. Så det er jo nok bare med at... Jeg lægger bare lige 5 minutter. Så vil du lige kigge om min rygsæk. Okay. Har du laks? Eller øl? Jeg har sgu da ikke en laks i min rygsæk. Så gæt nummer 2, det var rigtigt nok. Ja. Lad os tage en ølpause. Lad os lige nyde øjeblikket. Vi tager en ølpause. Ja. En god dag for os begge på en eller anden plan. Ja. At have en kontakt på en fisk. Ja. Men, Og lidt fight og en take. Så
Så må man jo ikke forlange ret meget mere. Nej. By your words and ecstasy. It's a masquerade so cold. Be here, be here, be here. The shadows don't talk. The shadows don't talk. Great as a fish. The shadows don't talk now. As they tell us their tales of Relax now. the tales of the sun. Ruin my blue charm. Perfect art. Yeah, great day.